Hej og velkommen til virksomhedsøkonomi. Jeg har fået stillet en mundtlig opgave, hvor jeg skal filme og besvare 4 spørgsmål, der henvender sig til virksomheden IK Trading ApS, og spørgsmålene har fokus på budgettering og logistik. Som det ses her i agendaen, vil jeg først komme ind på noget, der omhandler om virksomhedens karakteristik. Derefter vil jeg komme ind på, hvad forskellen er på indirekte og direkte budgettering. Efterfølgende her vil jeg kommentere på IK Trading ApS budgetprocedurer, og hvordan de gør, og hvordan man egentlig kan forbedre den. Og til sidst vil jeg komme ind på noget, der omhandler om budgettering og leveringsservice, og hvordan disse to hænger sammen, og hvordan de påvirker hinanden. Som sagt vil jeg først kigge lidt på noget karakteristik. Virksomheden er etableret i 1995 og har fra starten af, hvad man ved, haft direktør Peter Madsen. Virksomheden er en grossistvirksomhed og har 5 ansatte og har europæiske leverandører, som den samler varer ind fra, og så sælger dem videre til danske detaljister. De har en enkelt vare, som er en sæsonvare, og ellers så handler de med helårsvarer. Så kan vi kigge lidt på de indirekte og direkte budgettering, og hvad forskellen er. Den direkte budgettering går man hen og kigger på en enkelt produkt, og her kigger man så på det enkelte produkts salgspris, det enkelte produkts variable omkostninger, hvor mange man afsætter af den, og eventuelt hvis der er nogen, så det salgsfremmende omkostninger ved produktet. Den direkte budgettering er rigtig god at bruge, hvis man skal ind og finde ud af, om et enkelt produkt giver overskud eller underskud, eller man gerne vil sammenligne nogle forskellige produkter og se, hvad for nogen der egentlig vil kunne betale sig mest og det mest lønsomme. Modsat ved den indirekte, så er den indirekte i varegrupper, hvor man så kigger på en gruppe produkter i stedet for. Man kan faktisk ofte kigge på alle produkterne, der er i en virksomhed, og så kigger man på bruttofortjenesten, de variable omkostninger, dækningsbidraget, markedsføringsbidraget, det kommer an på, om man har haft markedsføring ind over eller ej, og så kigger man på, om den her varegruppe er lønsom, hvor lønsom den er, og i det hele taget, om det er en investering, som der er værd at bruge for virksomheden eller ej, og så kan man også kigge på, om man måske kan forbedre det nogle steder inden for begge, både den direkte og den indirekte. Så har vi lidt om budgetproceduren, som der bliver brugt hos IK Trading ApS. De gør det, at de kigger på det forrige års regnskab, og så kigger de frem og begynder at lave budgettet stille og roligt, et år ad gangen, og så bruger de procentafvigelser. Det er ikke nogen, der er lavet ud fra nogle beregninger eller noget, det er lidt, hvad de føler for, at de egentlig gerne kunne forestille sig at kunne ske. Der er ikke nogen fast metode, den bliver lavet lidt som det passer dem, og Peter Madsen, han stille og roligt, og han tager det lidt som det kommer. Man kunne formode, at de bruger indirekte budgettering. Det er ikke nævnt nogen steder, men man kunne da forestille sig, at de bare kigger på, budgettet til resultatopgørelsen, hvor i at det er budgetteret via indirekte metode. Så kan man kigge på, hvad der kunne gøres bedre. I stedet for bare at kigge på forrige års regnskab, så burde de efter at have været i gang siden 1995 og kunne danne sådan nogle trends og kigge på, hvordan virksomheden har gået fra år til år til år, og det vil de så kunne bruge til at kunne danne et overblik over, hvordan det måske vil gå i fremtiden og lave budgetter ud fra det. Og det skulle de også lave via procentafvigelser, som de gør lige nu, men i stedet for mavefornemmelse, så burde man kunne lave et gennemsnit, eller man ville kunne lave nogle bedre estimeringer på andet end bare mavefornemmelsen, hvor man siger, at vi har lavet nogle markedsanalyser, eller vi har snakket med vores leverandører om, hvad de kunne forestille sig, eller måske snakke med deres kunder, og så hvad kunderne kunne forestille sig. Og i stedet for at de kun laver det et år ad gangen, så burde de måske lave budgetter til 3 år frem ad gangen, hvor man så arbejder hårdest med at få budgetter til 1 år frem til at være det mest præcise, og så lave nogle estimeringer på, hvad man kunne forestille sig, det bliver længere frem, for at vide, hvor at virksomheden der peger hen imod. Og en ting, man også burde lægge vægt på, i virksomheden, der går de lidt efter, hvad de tror, at det skal blive, hvorimod budgetterne skal gå efter, hvad man tror, det bliver, men samtidig også et mål, man søger. Så de burde sætte nogle mål ved siden af budgettet, og så sige, dem her vil vi gerne opnå, og så spørge sig selv, hvordan de kan opnå dem, i stedet for bare at sige, at vi opnår formodentlig det her, og håber på at ramme det. Så er der lidt med budgettering og leveringsservice, og hvordan det hænger sammen. Under leveringsservicen, der er der 5 punkter. Der er leveringstiden, lagerservicegraden, leveringsoverholdelse, leveringsfleksibilitet og leveringsinformation.
Og under budgetteringen, der er der jo de mange punkter, men i det her tilfælde, så ved man jo ikke, hvor mange budgetter de laver, om de laver både likviditetsbudget og resultatbudget og balancebudget, hvor man kunne formode, at de kun laver resultatbudgettet ud fra de givende oplysninger. Måden, at budgettering og leveringsservice den hænger sammen på, det er, at man for det første burde sætte et budget, til, som man skal overholde til, hvor meget man vil bruge på leveringsservice. Og det er altså med til at bestemme, hvor god leveringstid, servicegrader, overholdelse og fleksibilitet og information, man så kan give sine kunder. Det er den første del. Så kan man også sige, at hvis det er et budget, der ikke passer præcist med, hvor meget det egentlig er nødvendigt for at overholde de forskellige, så bliver budgettet enten ikke overholdt, eller så bliver budgettet overholdt, og så bliver leveringsservicen forringet. En anden måde, det også kunne hænge sammen på, er, at hvis man kigger på likviditetsbudgettet, som er indbetalinger og udbetalinger, så vil det have rigtig, rigtig meget at gøre med, hvordan leveringstiden og leveringsoverholdelsen og fleksibiliteten er, sammenlignet med, hvornår indbetalingerne og udbetalingerne er. For eksempel, hvis man får indbetalingen tidligt, og leveringstiden er 3 måneder, så er det først der, at udbetalingerne vil ske. Og det kan man jo så aflæse via leveringsservicen. Det er så de primære måder, at de to hænger sammen på. Man kan jo så sige, at de er afhængige af hinanden, fordi den ene vil ikke kunne laves uden den anden, kan man sige. Og de skulle meget gerne ikke ses på separat, men gerne på samlet, specielt når du går i gang med budgetteringen, at man har taget hensyn til, at der er et stort nok budget til, at leveringsservicen kan overholdes. Da leveringsservicen har rigtig, rigtig meget at gøre med, om ens kunder er tilfredse, og man kan beholde sine kunder, og derfor også virksomhedens fremtid. Det var så alt fra min side af til de 4 stillede spørgsmål. Og det er Frederik Kruse fra klasse 308.